Hej, det er Michael. Jeg har lavet lidt ændringer i planerne. Planen var egentlig, at vi skulle have filmet noget pumpestation nede i det, der hedder Krystalringen, men kæft, var folk nysgerrige. Og det vil nok ikke være helt lovligt at rende rundt med en skruemaskine og nogle brædder og nogle skruer og lige få låst folk inden. Det vil nok ikke være så populært. Det er heller ikke lovligt, tror jeg. Ja. Den gemmer vi til skolen i morgen. Nå. Planen var ikke at indfilme en pumpebrønd. Det her er faktisk CK-vejen. Det er ikke engang Væsletern-funktionen. Det er den stopper ude i Mælby. Den er CK-vejen. Transformerstationen vil vi ikke kunne filme under nogen omstændigheder i spændingsløs tilstand. De andre steder, der kommer det an på, om det regner og tordner nok, til vi kan gøre det. Og jeg tror, vi skal ned og filme nede i skoleanlægget, når vi kan få noget dårligere vejr, så vi kan få holdt folk væk dernede fra. Det er nemlig lovligt. Man kan ikke straffe vejrguderne for at holde folk inde. Nå. Jeg har taget en stødhævert frem. Jeg kunne også have taget en spildevandspump frem, jeg kunne have taget ret mange ting med herover, så man kunne illustrere interessen. Indfilmningen af skovanlægget, som også var bare præg af, at der var for meget mange folk dernede. Det er ikke helt okay. Egentlig så for det dårligt vejr, når der skal laves det her. Den nede ved sukkerfabrikken dernede, den kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Den glemmer vi bare. Jeg har slettet videomateriale dernede fra. Stødhæverten og spildevandspumperen ligger i samme interessenummer. Det er muligt at hæve interessepotentiale ved at montere ting som saunasventiler og lignende materiale på dem. Afløbsslangen kan også monteres, så vil det også øge det yderligere. Det havde nok været kutume at skrue SAV-ventilen af, fordi den vil nemlig give en yderligere eksplosion i interessefeltet. Det kom lidt til mig, at jeg skulle lave de her videoer, frem for at begynde at klargøre højspændingskablerne. Det er derfor, jeg går i gang med det her. Der er nemlig et eller andet budskab med det der 3 eller 5 meter lange 10 kV kabel, nemlig at jeg skal vente med at montere det til gang i sommer, eller muligvis slutningen af sommerferien, fordi så vil der dukke et eller andet skat op. Hver sin tid, hver sin løsner. Dernede, der er der en pumpebrønd, styreskabet der her. Jeg mener, jeg vil helt sikkert agitere for, at I skal gå ind på den behornede blog, hvis I vil se, hvordan en spildevandspump ser ud. Eller I kan gå ind og søge det på nettet under SCG, Grundfos SCG. Også skrive Young Pumpen, UAK, eller UAK. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det vil hurtigt dukke op, når I begynder at skrive det der UAK. Okay. Der findes tre typer menneskeskabte vandføringsveje med gravitationseffekt. High speed spillways, low speed spillways og medium speed spillways. En low speed spillway behøver jeg ikke at forklare noget om, fordi det har jeg nemlig næsten filmet for jer over i Altofte-videoen, ikke? Selvom der også er meget med loven om tiltrækning, så er der altså også nogle begreber omkring det her. Den anden var at grave rør ned og simpelthen vise, hvordan man laver en low speed spillway ned på en strand. High speed spillway. Det, som sagt, det, som jeg sagde ned i skovanlægget, dem skal man til Kina for at hente. Rettere sagt, vi skal ikke kun til Kina, du er nødt til at tage til hinanden. Du er gang i hinanden, eller Sandoping. Jeg ved ikke lige, hvad den udtales, den der. Sandoping i
Yichang, altså i Hubei-provinsen. Altså simpelthen, du er nødt til at tage over til Xiulangdi-dæmningen i Henan-provinsen, eller tre slugters dæmning i Hubei-provinsen. Du kan også tage Xiludu-dæmningen, bare i Hetan, den er sådan, det ved vi ikke lige, hvordan det kommer til at se ud nu. Den er ikke færdig. Så har vi så midterområdet, nemlig medium speed spillways. Og det her kommer ind i spillet. Skal en skruemaskine, skal have et par skruer i Brits vindue, så hun ikke kan komme ind nær. Nå. Ah, det tror jeg ikke er hende, der åbner. Jeg tror, det er en fugl, der går mig op derovre. Ej, det er galt, det der med skruerne. Vi deler op i to hold ude på skolen på grund af coronaen. Derfor kan jeg ikke lade være med at lave grin med, at jeg vil låse det andet hold inden. Og vi har pause, fordi vi holder pause for skud, og mit hold det holder pause fast. Og de andre, de kommer så ud til os, og det må vi ikke, og vi gider ikke have corona, så derfor laver jeg grin med, at vi sætter kabelcontainer, kabeltrumler, alt muligt hen foran døren ind til det andet hold. Og det er pis forkert, fordi hvis der går ild i lortet, der lige spærret inde, så hænger vi alle sammen med hårene i, med flætningerne i postkassen. Men derfor kan man jo godt lave grin med, at jeg vil sætte alt muligt hen foran døren, eller skrue døren fast, så det ikke kan komme ud. Fordi jeg tror gerne, at det kan være lige så slemt, at der lige pludselig begynder at løbe corona rundt mellem os. Så det er sgu pisse sjovt, det der. Og jeg kan også sige tingene så direkte, at man tror, det er løgn. En er kendt. 20 minutters videotid, inden der kom en bil. Det er sgu nye rekord i dag. Det her, det burde jeg have tænkt på noget før. Problemet er, at den her kloakledning her, den er altså ikke afskærende. Ja, det er en ganske almindelig hovedledning, i mine øjne. Det er lidt det, der er problemet. Og hvis det her videofilmeri, det er for alvor skal virke, så er vi nødt til at have en anden afskærende kloakledning. Formentlig op på Middelfart Havn. Det ser ikke så meget fejl. Nå. Det der er i det. Hvis vi ser bort fra spildevandspumperne. Altså ved spildevandspumper, der vil interesserne begynde at splitte sig ad. Fordi at ja, så vil ældet i det styrskab, det vil ikke længere kunne gå i resonans med pumpen, fordi frekvensen i pumpe, at lægge dig alt for højt til det, allerede. Ikke at det strønner, når du så har den kloakrør, som kommer inden for det, for de forskellige stikledninger, og så drøner ud i pumpebrønden. Det vil nemlig også blive betragtet som en low speed eller medium speed spillway, afhængig af hvor stor kloakledningen er, og hvordan den er ført ind i brønden. Er den ført ind under vandniveau, så vil det være low speed spillway, er den ført ind over vandniveau, og med et vis flowhastighed med videre, så kan den meget hurtigt komme op og blive en high speed spillway. Dykpumper. Spildevandspumper må som udgangspunkt angives på samme måde som Hornanføring Ultima. Altså med bogstaverne ULX. Det vil dog altid bero en konkret vurdering. Fordi er det en dykpumpe, eller er det en tørløber installeret pumpe? Sidstnævnte kan nemlig ikke angives ved ULX. Dykpumper vil altid kunne angives ved ULX. En pumpestation må aldrig nogensinde angives som en Hornanføring 0.
I princippet må et rensningsanlæg gerne angives som hovedvandføring 0, hvis det har en formål. Det har det ikke. Rensningsanlægger, de kan ikke rigtig være hovedvandføring 0, fordi de er ikke tilgængelige for offentligheden. Derfor vil det aldrig kunne blive hovedvandføring 0. Det er også, den her, den er også låst af hernede, så den vil heller ikke kunne være hovedvandføring 0, uanset hvor meget man presser citronen og vender og drejer det. Ja. Så spildevandspumper, de er altså overordnet til højspændingsnettet. Hvad skal man sige, ikke? Højspændingsnet. Det der er i det. Jeg kommer nok til at sige det på den anden video, der er velkommen på YouTube. Det er spildevandsinteressen. Interessen for højspænding, det er den højeste nominering, man kan få på det private arbejdsmarked i Danmark. Det skyldes de facto, at store kloaknet ude i vejen og i kommunale jord, med typisk med ja, hovedledninger, afskærende ledninger og lignende, drives ofte af et vandselskab eller et forsyningsselskab, i drevet af kommunen eller ejet af kommunen. Uanset hvordan firmastrukturen er, bliver et firma, der er ejet af kommunen eller underlagt de samme krav, for at de ansatte som et hvilket som helst andet sted i den offentlige sektor, i den pågældende kommune, så vil man nemlig blive betragtet som en offentlig arbejdsplads, og det vil man også kunne gøre, hvis man er elinstallatør og kører for det offentlige. Plus, uanset hvilke andre kunder du har, hvis du kører for Magasin, UH og IKEA, så vil du blive betragtet som at have en offentlig kunde, selvom du måske, selvom nogle to af de kunder ikke er det, så vil det altså stadigvæk blive noget, om, at der bliver takseret på. Men derfor vil højspænding vinde over spildevandet, skønt at spildevandsinteressen i sig selv er højere end for, for højspænding, så vil højspændingsnettet formentlig vinde, fordi energiselskaberne, især de regionale netselskaber, det er nemlig offentlige eller nemlig private firmaer. Så vil jeg højspændingen nemlig trække fra lynhurtigt, fordi der kommer en stor korrektionsfaktor. Der kommer nemlig en stor korrektion ind i det offentlige. Det gør der på grund af noget, der hedder borgerligt ombud, så vil jeg gå ind og lave en korrektion af det. Og sige, jamen, hvad er risikoen for at havne i byrådet? Den er for stor. Ved at være offentlig ansat, så må der simpelthen ske en reduktionsfaktor i lønnen, eller et af de andre steder, du laver de her beregninger på. Så er man nødt til at tage worst case scenario, for at lave de her beregninger. Det gør man altid, også når man dimensionerer kabler. Min plan er, med den her stødhæver, at der skal laves noget, der hedder hovedvandføring 0, men det skal være flytbart. Designet er ikke fastlagt endnu. Der skal skaffes en masse ting til det her. Men ligesom en spildevandspumpestation, så vil en stødhæver også kunne være monteret i en brønd eller en brøndring. Derfor vil den her samme status. Fordi en stødhæver også bliver kategoriseret, og det er mig, der kategoriserer den som en free energy device. Faktisk noget, der hedder pick changer, hvilket betyder, at det er fra YouTube, den er lavet, og jeg har hentet informationen. Så vil den altså også have en meget høj interessefaktor. Jeg så monterer en SAV-ventil for at gøre det endnu mere surt for jagtvarer hjemme. Det er en big event. Så jeg havde til hornindføring med,
have en plan om, at der skulle plantes en honningfing oven på en af de afskærende pumpebrønden under videofilmen. Problemet er lidt, folk er for nysgerrige. Vi må håbe og bede til, at mindst en af de nye pumpestationer rundt omkring i kommunen bliver anlagt et sted, hvor jeg kan få fred til at filme. Ikke desto mindre, nu ved vi i hvert fald, at det nede ved havnen, det ikke er spildevand. Og derfor ikke har nogen relevans. Så er det sådan set lige mig, det er sådan set nice nok, at jeg blev forstyrret der. Ellers risikerer jeg at bilde folk en halvanden ind om, at sådan spildevand bliver pumpet ud til rensningsanlæg derfra. Det gør det sgu ikke. Lad den gå. Nej. Så du har altså nede under spildevandspumperne og rundindføring Ultima. Der har du nemlig rundindføring X, og så har du 10-60 kV elnettet. Længere nede har du så rundindføring W, som jeg ikke har endnu. Og det er 150 og 400 kV nettet, den repræsenterer. Det er mystisk, men sådan er det. Længere nede, og har du så et hornindføring U, altså ikke ULX, men bare U. LK hornindføring. Den repræsenterer en hel del meget mere end alle andre. Den repræsenterer de fleste former for elinstallationer og elanlæg, som ikke hører under forsyningsbekendtgørelsen og ikke er udenfor. Du kan godt komme ned under U. Og lige nødt til at huske. Og ja, lige en ting. Jeg synes, der er meget lyd med det der med Gabriels trompeter. Nu tror jeg, det er et køretøj et eller andet sted, men jeg ved ikke, om man kan høre det. Og lidt skrabende lyd. Nu ved vi i hvert fald, hvad der ligger bag interessefelterne, nemlig at spildevandsinstallationerne i sig selv vil have en høj interessefaktor, men at det bliver diffust eller diffuseret, det er en diffusion, ligesom en barriere, at det er det offentlige, der driver de her anlæg. Derfor vil man aldrig kunne komme op på nærheden af 60 kV net. Jeg ved ikke, hvorvidt man kan aftale sig ud af det her med borgerligt ombud. Fordi kan man gøre nogle ting, jamen, så vil man kunne undgå det her. Kan det ikke dokumenteres, så vil spildevandspumperne stadigvæk ligge bag 60 og 10 kV net, selvom interessesektionerne nede i brønden faktisk er højere. Det skal man lige notere sig. For stødhæverter, der er de nemmere at bygge selv, når man lige finder ud af, hvad man skal gøre. Derfor tog jeg en stødhæver med herovre. Jeg kunne have taget spildevandspumpe med herovre, men det her, det var sjovere. Ja. Jeg skal have undersøgt forholdene ude ved hornindføring 0 her løbet af et par dage. For at finde ud af, om vi kan få filmet ud i Lammestalen Citrus Efterskole. Det bliver formentlig ikke i den her uge, vi kommer ind i. Way, 10 minutter. Video inden der kommer en bilist med 12 faktisk. Ny rekord igen. Okay. Hornindføring 0 skal filmes. Helt sikkert. Munke Mose har jeg filmet de til uendelige. Det var noget af det første, der blev gjort, tænker jeg. Som interessecenter i Glamsdalen. Jeg kalder det Jyggens Andevidt, det område der. Og det gør jeg altså. Som det interessecenter, det skal jeg finde ud af, hvornår vi kan få filmet der, uden at vi får hele elevflokken ud til os. Det skal lige undersøge. Området er offentligt, men stadigvæk passet på.
Den, jeg går lige i tænkeboks. Det her, det bliver jo i den virkelige rækkefølge, der bliver det her den sidste video, men jeg skal nok lægge dem op, så de tre interesser, de kommer lige til at ligge i forskudt rækkefølge, så man kan se, hvad der er højst og lavest. Ellers bliver det forvirrende, hvis jeg bare lægger det op i et kaosområde. Men nu ved I altså to ting. Et, det er ikke kun interessecenterets størrelse, der vil afgøre jobvalget. To, der er altså interesser, jeg har interesser, der ligger væsentligt højere end elnet og elforsyningsanlæg. Men for at slå hornindføringen Ultima, og formentlig også for at slå stødhæveren, skal man helt op og have en high-speed spillway. Fordi stødhæveren, spildevandspump og hornindføringen Ultima, den har I set så mange gange, ikke? Den slår I bare op på nettet. De vil altså ligge så højt, at ja, de ligger jo helt op ved medium speed spillway, faktisk. Og hornindføringen Ultima er ikke en spillway, men den ligger derop. Stødhæveren. Der har vi faktisk råd i noget, der hedder aktivt flow-område. Det kan betyde, at det har vi kun to ting af i Danmark. Eller, det har vi nok flere steder, men det mest kontroversielle er nemlig Munke Mose B. Altså, du har Munke Mose A og B. A, den kender alle. Det er A, det er slusanlægget, den ved filosofgangen. Den ved filosofen hen under broen der, ikke? B, det er vandtrappen. Det her, jeg har her, det er ikke håndspyt, og det er ikke håndvask, der har lavet det her. For hvis jeg kan lege med vand nede i vandtrappen i, jeg ved ikke hvor mange timer, så kunne dylen også kunne huske at tåle at vaske hænder noget oftere. Og se med håndspyt. Det er lidt mere skundsomt, ikke? Nej. Jeg er blevet stukket af et eller andet, eller også er jeg blevet solbrændt på hænderne, fordi det er det eneste sted, jeg sover bare for solen. Derfor. Og det er bare træls. Det kan tangere på en sygemelding, det der. Ja, det gør det nok. Håber, jeg kan få lidt klædt med min leder i morgen. Jamen, det er i orden. Nå, det skal vi ikke snakke om. Vi skal ikke snakke om sygemiddel længere. ja, kære venner. Uanset hvor store horn og isolator jeg er, så skal I altså fast forbi stødhæveren. Eller hornindføring Ultima, eller spildevandspumperen. Jeg vil også lige, skal forbi 60-10-transformeren nede i Assens, før I kan få lukket mig til at gå en anden retning. Hvis jeg kan få det der til at løbe rundt med at rode i højspændingsanlæg, så gør jeg det resten af livet. Tro det eller lade være. Det er ikke de 15.000 eller den gratis fridag, jeg får som 25-års jubilar, som frister mig. Det er det faktum, at hvis jeg har været 25-års jubilar i et forsyningsselskab, elforsyningsselskab, så vil jeg jo have haft 25 lykkelige år, som er bare fløjt af det. Så kan jeg ikke rigtig se, at der er noget galt i det her. Jeg kan heller ikke rigtig se, jamen så de der 15.000, eller hvad det nu er, den der fridag der, den er lidt usynlig i forhold til det store skulderklap, der man har fulgt sin drøm i 25 år. Så. Jeg forventer, at jeg skruer lidt ned for det der elinteresse i fritiden, når jeg kommer, hvis jeg kommer ud til et forsyningsselskab. Og så vil jeg gå mere på dæmning og vandfald i min fritid. Og det vil man også, kanalen også formentlig komme til at bære præg af. Det betyder også, at der vil ske en masse udsalg af mine dele herhjemme. Og planen er faktisk lidt af hele lortet skal sælges.
Undtagen honningfælder og pumper. Der kan heller ikke tillade sig at spære vejen af. Det vil jo være fristende nogle gange. Det var nu godt. Hornindføringer. Hornindføringer, isolatorer og lignende, som ikke har med teknik at gøre, de skal blive der. Og jeg tænker også netværksmateriel, netværksfilter, sådan noget skal, fordi jeg brugte så lang tid på at få dem. Alt andet, der ikke hører til i elnettet, og skal lige undtagelse de ting, jeg kunne strække mig til at sige, jamen det her med hornindføringer at gøre, de skal sælges. Giver sig selv, jeg skal lige have fundet ud af at have organiseret mine kabler og sådan noget. Jamen, hver hornindføring skal have et kabel, og når det er sket, så skal resten af sælgesiden og kylde det helvede til. Jeg tror, jeg sælger det. Det er ret dyre kabler. Når hver hornindføring har et eller to kabler tilknyttet, så beholder jeg selvfølgelig lige også samleskinner og maksimale opbrud og sådan noget. Det har nemlig også været temmelig svært at få fat i. Men og noget som sikringer og relægrupper, sådan noget, det vil formentlig blive solgt fra. Jeg skal ikke bruge det. Det kan hjælpe med at finansiere drømmehuset eller et eller andet, men jeg skal ikke bruge det materiale til noget mere. Så. Nu ved I i hvert fald, hvorfor jeg render rundt og bygger stødhæver hele foråret. Fordi det var sådan set min reaktion, kontrareaktion på coronakrisen. Det var sgu at begynde at bygge en stødhæver. I sender mig hjem for noget, jeg gerne vil have lært. Måske lige højt knap, men I sender mig hjem. Fair nok. Jeg bygger stødhæveret. Det tog faktisk rigtig lang tid at få bygget det her op, men den er heller ikke helt færdig, men næsten. Der skal en kvart tommes ventil på der. Jeg skal lige finde ud af, hvad det skal være for en. Det er ikke besluttet. Jeg tror, det bliver noget med et stort håndhjul. Ja, det gør det. Ha' en god dag. Hej hej.